Det er jo klart, det er en drengdrøm. I flyvevåbne får du selvfølgelig berøring med mange fede ting. Fly i det hele taget, helikopter er selvfølgelig interessante. Som en del af officersuddannelsen har jeg været 3 uger på flyveskole. Man kan godt mærke, at adrenalin måske pumper lidt, når blandt andet i mit virke som kontrol- og varslingsofficer, når du er i operationsrummet, og det er en live mission. Afvisningsberedskabet laver et eller andet, som virkelig er i Østersøen, markerer uidentificerede fly. Jeg havde været sergeant eller mellemleder, og det var jeg rigtig glad for, men jeg følte ligesom, det var meget naturligt, at efter jeg havde taget gymnasiel uddannelse, sådan, at der var nogle andre ting, der begyndte at interessere mig. Samfundsfag og international politik og sådan nogle ting. Og så synes jeg bare, det lå lige til højreben og søge officersuddannelse, fordi jeg vidste, at man på officerskolen kom til at berøre de emner. Og det er altså ikke fortrudt siden. Det, der tiltaler mig med flyvevåbnet, det er, at det er en meget afslappet kultur og en meget rolig hverdag. Det har et eller andet sted givet mig ro, at jeg ikke skal være på den måde her, for det har jeg lært i skolen. Men at jeg skal finde min egen stil, og så har jeg så til gengæld fået nogle værktøjer, som faktisk jeg kan tilpasse til den stil, jeg er i. Jeg tror, forsvarsledelsesundervisningen har præget mig, således at jeg bliver en mere tænkende leder. Til andre, der kunne tænke sig at søge som officer, så vil jeg sige, søg det. Ja, det vil jeg, og det vil jeg, fordi en ting er, at det er selvfølgelig min interesse, så jeg synes jo, det er rigtig spændende. Men jeg er sikker på, at selvom man ikke har været militær interesseret, så tror jeg, at der er noget for alle. Forsvaret er en kæmpe virksomhed, en kæmpe organisation. Der er plads til alle former for ledere. Det ser jeg i min egen klasse. Vi er ikke ens. Mange forskellige typer. Vi bliver målt i profiler også, hvor man kan se det sort på hvidt, at vi ikke tænker ens. Men det er langt hen ad vejen også vores styrke, så det vil også være forsvarsstyrke.